Da jeg blev instruktør i 1982, så overtog jeg jo min forgængers lejlighed, som var øverst oppe i Rundetårn. Og det er den, vi står udenfor nu. Men inden vi går ind, så vil jeg lige fortælle, at herude, hvor vi har kyssebænken i dag, der var jo lejlighedens toilet. Så når jeg skulle bruge det i åbningstiden, jamen, så måtte jeg blande mig med publikum for at komme på toilettet. Men til gengæld så havde vi jo en fantastisk udsigt. Ja, det er jo mit gamle køkken. Jeg nåede at bo i 25 år i tårnet indtil 2007, hvor familien flyttede ned i byen. Så det her, det var det centrale rum, kan man sige. I min tid, ja, så havde vi jo ikke kopimaskiner, men vi havde jo de ting, der skal til et køkken. Flere mennesker spurgte, om det ikke var besværligt at bo så langt oppe i Rundetårn. Det var det ikke, synes jeg. Det virkelig problematiske, det var, efter vi fik brandalarm. Det at have et køkken med brandalarm og direkte overførsel til brandvæsenet, det var altså ikke sjovt, specielt ikke op til jul, hvor vi skulle stege ender. Det er det gamle børneværelse, som nu er kontor. Et af de hyggeligste rum, synes jeg, i tårnet. Så kommer vi ind til den anden stue, og det er jo mit kontor i dag. Det er jo dejligt at få lov til at arbejde videre i tårnet, efter vi flyttede i 2007. Vi flyttede jo fra Rundetårn, simpelthen fordi vi manglede plads til det, jeg kalder for staben, mine nære medarbejdere. Vi sad jo nede i bibliotekssalen på et lille kontor. Det var rigtig dejligt, at jeg fik lov til at flytte. Det var faktisk min idé. Det var ikke bestyrelsen, der smed mig ud. Jeg kunne se, at det var ikke holdbart, at jeg blev boende. Men for øvrigt, så kan jeg da godt anbefale at læse vores jubilæumsbog fra 2006. Der har jeg skrevet en artikel om bolig i tårnet. Der har jo boet mennesker i Rundetårn siden i hvert fald 1746. Så alle mine forgængere i tårnet har jeg beskrevet her. Det er en flot trappe. Den har vi været meget glade for. Den forbandt jo to gode etager. Her fik vi så indrettet badeværelse som erstatning for toilettet oppe på repoen. Og så fik vi indrettet soveværelse herinde i et fantastisk rum med stjernevælv og en fantastisk udsigt mod øst. Ja, i dag er det jo meget funktionelt til administrationen, men oprindeligt havde jeg jo et mørkekammer her, som jeg kunne bruge til pressebilleder, til registreringsbilleder osv. En dejlig indretning. Ja, så står der jo også en Bornholmer. Den har jo fået sin specielle historie. Den er ganske ny fra 1985. Jeg fik lavet den til mig, der boede i Rundetårn. Da vi så skulle flytte i 2007, så sagde min kone, at en Bornholmer, det er rigeligt. Så bliver jeg nødt til at lade uret stående. Får vi så se, hvad jeg skal gøre ved den her, når jeg ikke længere er direktør for Rundetårn.